Så har vi fået besøg af Camilla Kjeldsen her i vores lille studie. Camilla er i Aalborg i den her weekend for at deltage i møde om ATK i Danmarks Bowlingforbund. Der er mange, der har sikkert hørt forkortelsen ATK, men måske ikke lige helt er klar over, hvad det handler om. Camilla er tilknyttet som fysioterapeut i Danmarks Bowlingforbund, og hun er også selv landsholdsspiller på damelandsholdet. Men Camilla, kan du ikke prøve at forklare lidt om det her ATK, hvad det lige handler om? Altså man kan sige, at ATK er jo en forkortelse. Det står for aldersrelateret træningskoncept. Og det er egentlig noget, Dansk Idrætsforbund og Team Danmark har udviklet for at gøre noget mere ved de forskellige sportsgrene. Jeg tror, der er omkring 20 sportsgrene i dag, der har fået lavet en bog, hvis man kan sige det sådan, som omhandler træning fra alderen 6 og så op efter. Så det er egentlig det, vi er i gang med. Og det er så teknisk, og det er mentalt, og det er fysisk, og det er kost og ernæring, der skal beskrives. Jamen, hvordan får man lavet en god bowlingspiller? Okay, og kommer det til at være sådan nogle bestemte grupper rundt omkring i landet, der sådan skal tilknyttes det her? Sådan nogle talenttrupper, eller hvordan kommer det til at foregå? Det er det, vi er i gang med at finde ud af, kan man sige. Det er anden gang, vi mødtes, så vi er i gang med at finde ud af, altså, hvordan får vi implanteret de her forskellige elementer. Og jeg ser jo, som den spiller jeg er, og den fys jeg er, at der er en kultur, der skal ændres, i hvert fald i forhold til den fysiske træning. Hvordan får vi implementeret det i de unge aldersgrupper? Okay. Jamen, så tror jeg, at vi alle sammen er blevet en lille smule mere kloge på det her ATK. Hvornår kan vi sådan forvente, at der kommer en plan ud omkring det her? Hvad det sådan mere detaljeret kommer til at handle om? Jamen, i løbet af 2014 skal det begynde at blive implementeret. Så vi skal gerne have noget klar i løbet af oktober i forhold til budget. Det er det, der bliver snakket om i dag. Og så i løbet af 2014 skal der blive skrevet mere detaljeret omkring de forskellige punkter. Og så skulle det gerne begynde at blive implementeret der i løbet af næste år. Okay. Og resten kan man sige, at det er det, vi er i gang med at holde møde om. Så jeg kan egentlig ikke give så mange svar endnu, fordi vi er i gang med at finde ud af det her ovenpå. Selvfølgelig, og det skal vi selvfølgelig også nok respektere. Men tak for din tid og lige at fortælle lidt om, hvad det her det handler om. Så tak for tiden.